HIK sponsoreres af det nye Max Outlet hos Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design. Adrian Kappenberger, ny første målmand i Hobro IK. Du har været i klubben i lidt over 2 år efterhånden, og har overtaget pladsen fra Jesper Rask, der stoppede sin karriere i sommer. Prøv at sætte på ord på overgangen fra reservemålmand til første målmand. Jamen, det er klart, det skulle man da lige vende sig til. Altså, for det første, så synes jeg, det har været 2 enormt lærerige, men alligevel også lange år, hvor jeg synes, jeg har trænet benhårdt for at komme til det. Så jeg har følt mig klar til at kunne ligesom tage mere ansvar og komme ind og bidrage på banen. Så det har egentlig været nemmere, end jeg regnede med, men det er klart, at når man så står i det, så er det igen nogle andre processer, man skal tage stilling til og sådan noget. Men egentlig så, og det er klart, jeg har nogle gode holdkammerater, som også har hjulpet på det, ikke? Jamen det er klart, jeg tror aldrig, at du tager et sted hen for at altså, være reservemålmand, eller hvad du siger. Du ser vel, sådan har jeg det i hvert fald. Jeg så mig selv som konkurrent, og det synes jeg, at jeg gik til hver eneste træning med. Agufi så har stået pissegodt. Det er jo i princippet dejligt for holdet og for klubben, men til tider der har det da også været frustrerende. Fordi det er svært at kræve at komme ind og spille, når der ligesom bliver præsteret på den måde, som han har gjort. Det her med at skulle overtage fra Jesper Rask, har det været lidt angstprovokerende at skulle overtage efter ham? Det synes jeg egentlig ikke. Altså også fordi Agufi han var den, han var. Så hele vejen igennem, så synes jeg, han har været cool og fair og hjulpet mig også. Og før min første Superliga-kamp for klubben, som jo så først var sidste år til sidst der mod Horsens, der ringer han også til mig og lige siger, prøv at høre, du er god nok til det, du gør, det skal nok gå godt for dig. Og så sagde han heller ikke. Og hvor meget betyder det, at han gør sådan det noget? Synes jeg, jeg havde ikke regnet med, at det ville betyde så meget, men jeg synes faktisk, altså, det var virkelig, virkelig, synes jeg virkelig var fedt. Og stort af ham også. Altså. Så på den måde, så synes jeg ikke, at det har været så svært, fordi vi ligesom opbyggede det forhold, som vi gjorde. Jeg kan huske lige, da han ser den lyserøde trøje der skriver han bare til mig, det er godt, jeres valg, der stopper i år. Ja, så det gør vi da. Stille og roligt, og det er fedt, at han følger med. Det er også, når man har været afsted i 10 år, så er det jo klart, så betyder det noget for en. Oi. Ej, forlængeren! Og så går den i sidenettet. Og så en forkølet inderside. Og tager det er offside. Det er en god redning, men også... Du er 24 år nu. Du var 21, da du kom til klubben. Hvordan var det at komme til Hobro, både fra Helsingør, men også fra at bo midt inde i København, til at bo i Hobro? Det skete ret hurtigt, det hele, så jeg nåede aldrig rigtigt at tænke over det. Så det var ligesom som om det tog en uge, så jeg flyttede til Hobro. Fra at vi ligesom fandt ud af, at det kunne være interessant og så videre. Men det er jo, altså, når man går for at bo inde i Indre By, til at flytte ned i Vestergade, ned i Hobro, så er det lidt en omvæltning. Men jeg synes faktisk, altså, det er hyggeligt, og folk kommer og snakker, og jeg synes, jeg har fået en masse gode bekendte og venner, og så det har faktisk været nemmere, end jeg lige havde regnet med. Og noget af fritiden, når du ikke selv træner, bruger du jo på at involvere dig i ungdomsafdelingen. Vil du prøve at fortælle lidt om det? Jamen det var faktisk, jeg tror en måned efter jeg kom til, så snakkede jeg med Bamsen, Lars Justesen, som spurgte, om jeg ikke kunne være interesseret i at være assistenttræner på U15. Det tænkte jeg selvfølgelig, det kan jeg da ikke sige nej til. Jeg synes alligevel, at jeg havde en del timer at slå ihjel. Så det virkede ret naturligt, og så langsomt, så jeg bare faldet mere og mere ind i det. Og det synes jeg også, altså det er fedt, fordi det er også nogle andre relationer, du får. Specielt når jeg ser også mig selv som et ret socialt menneske. Så det der med at få nogle relationer og have, altså... Og få noget interaktion med andre mennesker, om det så er U15-spillere eller hvem det lige er. Det synes jeg bare er fantastisk. Når vi så kigger på de første 11 kampe, vi har spillet, vi har mødt alle holdene nu. Senest mod din tidligere klub faktisk fik du de første clean sheet. Hvor meget betød det for dig? Ej, det var enormt vigtigt at få det clean sheet. det kan vist ikke komme udenom. Jeg synes jo, vi har haft kampe, hvor vi godt kunne have fået det.
hvor vi har været uheldige og bolde, der er blevet rettet af og gået ind og så videre. Men det er klart, altså, så var det lige mod Helsingør, det var også det var fedt at slå dem, og det var også fedt at få mit clean sheet. Så jeg tror, det er enormt vigtigt for os som hold også. Altså, der er mange nye spillere, forsvaret og så videre. Så jeg tror, det har været vigtigere, end man lige gik og troede. Hele din rejse om at blive professionel målmand, kan du prøve at fortælle lidt om den, fra hvor den startede til hvor den er i dag? Jamen, altså der hvor jeg tror, den for alvor startede, det var jo nok, da jeg kom på Ore, som jeg er den her form for sportscollege, som jeg trådte ind i. Og det var jo nok, før det havde jeg ikke rigtigt spillet, altså noget nævneværdigt. Men da jeg kom derned, så det klikkede bare. Der var en kunstgræsbane, som jeg tror, jeg fik slidt den op i løbet af de 4 år, fordi jeg kunne mærke, at det var det, jeg ville. Og jeg ville bare spille fodbold hele tiden. Så undervejs der, så var jeg så ældre. Jeg også havde Lars Høgh som målmandstræner, og det har nok også givet en del. men vi kom igennem der i 4 år og spillede vi Danmarksserie og Fynserie og C1. Og, så vi spillede seniorfodbold fra vi var 16, men det tror jeg også har været med til at give mig altså en del. At spille med de her voksne mennesker, selvom du måske kun var 15 år, 16 år. Og jævnt ranglet. Så den, på den måde var det jo altså enormt anderledes. Og så tog jeg til Fredensborg i 2. division og sad på bænken i et år. Så jeg synes, jeg godt kunne have spillet lidt der, ikke? Og så kom jeg ved et tilfælde, så mødte jeg Helsingørs målmandstræner Thomas, og spurgte, om han ikke havde lyst til at lave noget privat træning med mig. Og igennem, hvad var det, 3-4 måneder, så trænede jeg 2 gange om ugen med ham. Betalte mig fra det, fordi jeg tænkte, okay, så kan jeg investere i mig selv på den måde. Så en dag så fik jeg lov til at komme herop og træne med 1. divisionsholdet i Helsingør. Og så tog det egentlig fart. Jeg havde en skidegod træning, og de ringede og spurgte, om jeg ville med op og være. Det var så tredje målmand det år. Og så rykkede de jo så op i Superligaen, det havde jeg ikke engang regnet med. Men så på den måde var det jo lidt en gave. Og så fortsatte jeg bare med at arbejde og arbejde med Thomas, målmandstræneren, og gjorde hvad jeg kunne og kæmpede. Og så på et tidspunkt så fik jeg så endelig en debut og nåede at spille en håndfuld Superliga-kamp for Helsingør også. Uden at jeg dog fik noget for det hele det år. Så det var først da jeg kom herop, hvor jeg i princippet blev professionel fodboldspiller. Jeg begyndte at tjene penge på det. Og jeg tror også, det er noget af det, der gør, at jeg er passet herop. Fordi her der arbejder du hårdt for tingene, og ellers så får du det ikke. Altså, der er ikke noget, der bliver givet. Og det må man også sige. Altså, den her klub den er opstået forholdsvis hurtigt, og har vokset sig til en forholdsvis stor klub i Danmark. Så det er fedt at være en del af. Og dine egne ambitioner for fremtiden, er det at blive en lige så stor legende i Hobro IK som Jesper Rask? Ja, altså det kan jo det der snild være. Altså, det er klart 10 år, når du lige sidder her efter 2,5. Tænker du lige ved 7,5 år, det er måske lige... det er svært at forholde sig til. Men jeg håber da på, at jeg har en del gode år i Hobro endnu. Og håber på at kunne bidrage og komme tilbage til Superligaen. Men jeg er sikker på, at under alle omstændigheder, at vi kan få flyttet en masse. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Moto, eller det klassiske FDB Design. Udsalg lige nu hos ID Møbler Max Jessen Terndrup.